Er du også lidt i tvivl om, hvor du skal parkere, når du skal besøge Musikhuset her i Esbjerg? Så følg med i den her video, hvor jeg vil give dig en masse tips til, hvor du kan parkere. Hos Musikhuset i Esbjerg har vi desværre ikke vores egen parkeringsplads, men der er heldigvis masser af parkeringsmuligheder rundt omkring i Esbjerg Midtby. En af dem det er lige her i Danmarksgade, hvor Esbjergs største parkeringshus ligger. Der er over 300 parkeringspladser, 4 timers gratis parkering, og så er det oven i købet kun 6 minutters gågang til Musikhuset. Husk altid at registrere din parkering på en godkendt parkeringsapp. Det kunne være EasyPark, eller registrere den på de her p-automater, der står rundt omkring på parkeringspladserne. Hvis du har nogen tvivl, så kan du altid læse mere om det på Musikhusets hjemmeside. Du kan selvfølgelig også parkere lige her i P-huset i Borgergade, som kun ligger 3 minutters gågang fra Musikhuset. Et godt tip til dig, det er, at du faktisk frit må benytte alle pladserne hernede i kælderetagen efter kl. 18. Så selvom der for eksempel står, at pladserne er reserveret til Det Faglige Hus eller andre virksomheder, så må du altså gerne holde på pladserne efter kl. 18, så længe du registrerer det i en parkeringsapp. Der ligger også en masse parkeringspladser udendørs her i Borgergade, både her og længere ned ad vejen. Men du skal dog være opmærksom på, at nogle af de her pladser de er privat ejet, og der gælder altså særlige regler for dem. Hvis du gerne vil undgå bøvlet med parkeringsapps, betaling osv., og ikke har noget imod en lille gåtur, så er museumspladsen nok det oplagte valg for dig. Den ligger kun omkring 10 minutters gågang fra Musikhuset, og så kan du oven i købet holde her helt gratis døgnet rundt, da den ligger uden for betalingszonen. Og så er gåturen op til Musikhuset altså ret fin. Så kom med! Vi håber, at det her har givet en lille idé omkring, hvorhen du kan stille en bil, inden du besøger Musikhuset i Esbjerg. Vi glæder os til at se dig. Hej hej!